går blev Primatursligaens grundspil, bedre kendt som Damernes Håndboldliga, afsluttet. Derfor har vi her lavet en oversigt over, hvordan spillet egentlig hænger sammen. I Primatursligaens grundspil mødes 12 hold, som bliver afholdt mellem september 2015 og marts 2016. Alle hold har spillet mod hinanden 2 gange. Det har givet følgende stilling i grundspillet. Allerede i semifinalen har vi Team Esbjerg, som blev grundspillets nummer 1, og FC Midtjylland, som blev nummer 2. I kvartfinalerne har vi 3. til 6. plads Viborg HK, Team TIS Holstebro, Randers HK og Nykøbing F håndbold. Københavns håndbold, Silkeborg Voel og HC Odense placerede sig alle sammen på en 7. til 9. plads i grundspillet og har derfor ikke mere at spille for. Så lidt slipper SK Aarhus og Ringkøbing dog ikke. De skal nemlig spille om nedrykningen. Sønderjyske tog sidstepladsen og bytter dermed plads med 1. divisionens nummer 1, som endnu ikke er fundet. I nedrykningsspillet har vi ligaens nummer 10, SK Aarhus, mod 1. divisionens nummer 3, Ajax KPH, samt ligaens nummer 11, Ringkøbing, mod 1. divisions nummer 2, som endnu ikke er fundet. Vinderne af disse kampe får en plads i næste sæsons liga. I kvartfinale 1 møder ligaens nummer 3, Viborg HK, nummer 6, Nykøbing F håndbold. I kvartfinale 2 møder ligaens nummer 4, Team TIS Holstebro, nummer 5, Randers HK. Vinderne af kvartfinalerne går videre til semifinalerne. I semifinal 1 møder Team Esbjerg vinderen af kvartfinale 2, som enten kan blive Team TIS Holstebro eller Randers HK. I semifinal 2 møder FC Midtjylland vinderen af kvartfinale 1, som enten bliver Viborg HK eller Nykøbing F håndbold. Vinderne af de 2 semifinaler mødes i finalen, som er opdelt i 2 kampe. Finalen finder sted i maj måned, hvor vinderen af årets Primatursliga kåres.